på omkring samme hastighed. En bjørn kan løbe så fort som omkring 50 km i timen. Og det samme kan ulve, men ulve de er mye fleksible på deres måde at bevæge sig på. Så det er kamp til stregen. De er begge to hurtige. Salt og Pepper blev også socialiseret, og kanskje I har set dem på tv. Og grunden til, at vi valgte at socialisere dem, det var mest af alt, at vi så, at den ene bjørn var albino. For det kræver utrolig mye, og det kræver utrolig mye for vores del, og det ansvar at have en albino, fordi det kræver mye veterinærbesøg. Så når man socialiserer, så kan man komme nær dyrene, og de er nu begge trænet til at tage lumpen op til hegnet for at få en indsprøjtning. Og på den måde, så vil de så falde i søvn. Og se der. Så vil de falde i søvn, og så kan veterinæren tjekke dem. Ja. Hun stolt for et spist, det bildet med et menneske stikker en hånd ind i dig. Det skjønner jeg ikke helt. Siger du med tråden, eller hvad den? Der var det sådan skilt, og det spiste du så så. Er det rigtigt? Nogle gange så flyver der ting ind i hegnene, og alt hvad som er nyt, det vil de godt spise. Nå, sådan hun sidder og klør sig. Jamen, I er flinke. Så, jeg tror, vi lige går over på anden side og hilser på de voksne bjørne. Så der skal vi bare lige derover. Det er snydt, Pepper. Jeg kan lige fortælle, at den lyd, som Pepper han laver, det er ikke fordi han er farlig, men han tigger efter mat. Ja, en krævende bjørn. Vi får den sidste, Pepper. Ja. Det var faktisk en lisa med en, og det var måske det.